Hej, i dag er jeg taget på Nordkysten med Christian fra Grejsbæren, ja. Som har fisket rigtig meget heroppe. Og vi skal kigge lidt på, hvordan du fisker. Det skal vi. Både med spind og bombarder. Ja, hvor du kommer fra, det er oppe fra Nordjylland? Ja, jeg kommer fra Mors oppe i Limfjorden. Så der er jo alle muligheder. Både 3 minutter fra Limfjorden. Så der var masser af muligheder for at komme ud og fiske der. Ja. Ja, og så har jeg jo fisket i havørred i hvad, 20 år. Noget af den stil. Ja, ja. Og det er både spind og bombarder, også noget flue og sådan noget? Jo, flue og spind og bombarder selvfølgelig. Men hvad, så flyttede du her til Sjælland, og du startede grejeksperten oppe i Lyngen? Ja, jeg flyttede jo til Hillerød og kørte webshoppen derfra, hjemme fra lejligheden. Og har gjort det i mange år. Så har jeg så lige åbnet en butik oppe i Lyngen. En fysisk butik? En fysisk butik, ja. Det er jo super fedt at få lov at møde nogle mennesker i stedet for at snakke med folk og sådan noget. Så det er rigtig fedt. Ja, det er nemt at komme til fra hele Nordsjælland. Ja, det er 5 minutter fra Hillerød Motorvejen, så det er jo lige... Ja, det er bare lige at svinge ind. Ja, altså lige da vi flyttede herover, startede faktisk mest med at fiske i fjordene. Ja. Og så begyndte jeg at fiske på Nordkysten også, og nu fisker jeg også meget på Stevns og Mø. Især Sverige har vi dyrket en del også her de senere par år. Så jo, jeg kommer da lidt rundt og prøver lidt forskelligt. Jeg fisker rigtig meget med spind, både med gennemløber og med bombarder. Og ja, jeg er typen, der altid har alt for mange penge med på kysten. Nu vil jeg lige vise dig lidt af de penge, jeg bruger. Når jeg fisker spind på kysten, så fisker jeg primært med kystvobler, gennemløber og en lille smule med fastmonterede kystblinkervobler. Jeg vil lige prøve at vise dig nogle af mine favoritter. Sandhjulen er en af mine klart favoritter i 15 og primært i 19 gram faktisk. Dem er jeg rigtig, rigtig glad for. De er næsten urimelig gode på kysten. Det er næsten snyd. Det er næsten snyd. Jeg bruger meget den her kår med røde prikker, og så bruger jeg også rigtig meget Ghost, specielt om sommeren. Så er der den gode gamle, den er altid med. Det er en Salty 18 gram i Pink and Pearl. Den har jeg taget ufattelig mange fisk på, så den skal være med i boksen. Knægten er også rigtig, rigtig fed. For eksempel på Stevns bruger jeg den meget. Ja, ja. Gøjen bruger jeg også meget, især i fjordene. Så den er rigtig, rigtig fed. Og så er der jo dem, der ikke roterer nær så meget, sådan noget som DC Tobis, den er jeg også rigtig glad for, specielt om sommeren. Gotlandsbilen har også fået en særlig plads efterhånden. den gav en PR, men den bruger jeg også meget, både i 18 og 25 gram, alt efter hvor jeg skal fiske henne, og hvad det er for nogle forhold. Ofte kan farven være fuldstændig udslagsgivende, eller bevægelsesmønstret, eller størrelsen på blinket. Der er rigtig mange faktorer, der kan være fuldstændig, og nogle gange er det meget små detaljer, der skal til for, om et blink fanger fisk eller ej. Så derfor så har jeg altid mellem 80 og 100 blink med, når jeg er på tur. Især hvis jeg har fundet fiskene, og tager 5 kast på dem med et blink, for eksempel, og der ikke sker noget, så skifter jeg gerne, altså hver 5. kast faktisk, hvis ikke der sker noget, indtil jeg finder noget af det, der vækker interesse. Thank you.
Jeg går med en Vestin V8, god gammel sag. Den har jeg gået med i mange år, og er rigtig glad for den. Trænger nok efterhånden til at blive skiftet ud, men ja, jeg er glad for den. Det er 9-fods 7-30 gram. Og ja, det er jo sådan en rigtig god all-round størrelse. Ja, det er. Den kan bruges lidt på kysten, lidt i fjorden, og ja, kan lidt af det hele. Og ellers så har jeg en Pandion Axial, lidt tungere stang, 10-fods, til det helt tunge på Stævns og Møn og Sverige og de der steder. Nej, ja. Så har jeg et Okuma-hjul. Det har valgt i størrelse 4000, fordi jeg godt kan lide de lange kast. Og der hjælper en lidt større hjul på det. Ja. Det er egentlig den primære årsag. Ja, større spole. Ja, større spole, ja. Præcis. Det er noget Spiderwise Smooth 12. Det kunne også have været en Sufix 131 eller tilsvarende. Det er ikke altafgørende, men linen er rigtig vigtig for mig, at den fungerer, og at den er tynd. Og der, ja. Linen er vigtig. Tynd, kaste godt og være lydløs. Og ja, ja, lige præcis. Ja. Der var andre skid. En lille skid. Nå, men Christian, fortæl, du bruger jo også ret meget Bombarda. Hvornår gør du det? Jamen, jeg starter som regel med blink. Og hvis jeg så kan se, at forholdene er meget stille, eller der er meget klart vand, og specielt hvis jeg kan se, at fiskene begynder at gå head and tail op i overfladen, eller jeg kan spotte dem meget i overfladen, så skifter jeg til Bombarda. Og jeg har det altid med. Det skal være i æsken, ellers så ved man bare, at man kommer til at mangle det. Altså. Ja, ja. Så det har jeg altid med. Nu vil jeg lige prøve at vise dig, hvad det er, jeg bruger, når jeg fisker Bombarda og flue på kysten efter havet. Og der har jeg en god stor flueboks med en masse gode fluer, og en intermediate Bombarda, som regel fra Lawson i 25 gram. Når jeg fisker Bombarda på kysten, så bruger jeg gerne 0,25 til 0,27 på carbon. Et Lawson Bombarda-flade intermediate i 25 eller 20 gram. Og det monterer jeg på en kraftig nylonline 0,50 med en svivl i toppen og en high-speed svivl i bunden. Og det har jeg altid med, så det er fastmonteret, så jeg har det klar i lommen. Bare skal sætte forfang på, og en flue på, og så kører det. Fluer, der bruger jeg alt muligt mærkeligt. Nu her, i vinterhalvåret, er jeg rigtig glad for den her pinke crystal shrimp. Den har jeg taget flere store fisk på. Den har bare et eller andet svæv i vandet, og så har den der hissige pinke UV-farve. Den kan bare noget. Derudover så bruger jeg også specielt her i november, december, januar, bruger jeg også svævefluer, som for eksempel ligesom de her, det er sådan en form for cutthroat kudling, den her. Den er fed. Små tangloppefluer, som den her. Også rigtig giftigt. Så bruger jeg små tangloppefluer, som den her, eller ja, det kan være alt muligt, men gerne nogen, hvor der er noget svæv i, så den ikke synker specielt hurtigt. Det er ret afgørende, for mit fiskeri i hvert fald. Derudover så har jeg også altid Brenda-fluer med, selvfølgelig pattegrisene. Der er det nogle GXP-fluer, som Sten Christiansen har bundet. Super dygtig, tidligere Sumofly måske kender jeg. Og så bruger jeg bruger så mange forskellige fluer. Så. Ja, altså i det hele taget, det gælder bare om at variere. Hvis ikke man får hug på det ene, så prøver man det andet osv., ikke? Jo, lige præcis. For fundet ud af, hvad der virker på dagen, men også. Der er også, hvad skal man sige, sommerfiskeriet ved en axelmbrug, så er det noget tobis, så er der efteråret, der er det meget sådan noget med et kraftigt hugpunkt, som de her fungerer også rigtig godt på fluestangen. Vinter, så er vi over i noget Polar Magnus, fred med blodtud, sådan noget som den her også, Bloody, hvad hedder den, Cutthroat Kudling, den er også fed. Kobberbassen er jo også altid et hit. Ja, så kommer vi til foråret, kører lidt videre i sammen med nogle rejer og lidt forskelligt oveni, selvfølgelig kudlinger. Bruger jeg også rigtig meget, især på Bombarda, fordi jeg synes, det ligesom om gangen passer bedre til en kudlingflue på Bombarda, hvor på fluestangen er det måske mere rejefluer og den slags, der fungerer bedst.
50. Nå, men så flyttede vi lige plads en enkelt gang, og det gav en enkelt lille undermåler til Christian. Ja. Så det var da meget hyggeligt, men tusind tak for i dag. Det var hyggeligt at lige se, hvordan du fisker op på Nordkysten. Ja, det har været super hyggeligt. Ha' det godt derude. Lækker bræk. Hej.